Velkommen til Vejen til VM. Mit navn er Tuko Parbo. Jeg er flankeret af Benjamin Lander. Velkommen til. Tak. Og Rasmus Graf, velkommen til. Tak. Skal du have, Tuko? Vi optager den næst sidste episode af Vejen til VM. Slutrunden venter lige om hjørnet, og der skete lidt af hvert i sidste episode, tror jeg godt, jeg kan sige, og så underdriver jeg Benjamin. Hvad oplevede du? Skuffet over, der ikke står Rasmus Lykkehjulet Graf i undertitlerne her, mens vi ankommer til næste sidste episode af Vejen til VM. Jeg havde prøvet, Rasmus havde selv meldt sig selv helt ud, halvvejs bare til Nordpolen, hvor jeg sådan siger, åh ja, men det er klart altså, med på at du har et håndboldkryds med til 9, men jeg har spillet tætte kampe. Og så kan man jo se, at det ene islandske hold fører med, jeg tror føringen i anden halvleg når op på 18-11. Ja. Og man sidder og tænker, nå, spændende, hvad han skal finde på op for Grønland af, hvad de spiller af sport der. Så laver de 18 hurtige? De laver lige 18 hurtige. De laver 8 i første halvleg, 21 i anden halvleg, der bliver udlignet til 29-29, 40 sekunder før tid. Jeg skulle hilse at sige, det er lang tid i håndbold. Det kan altså godt være to angreb, men hverken værre eller bedre. Så får Rasmus altså lige 3.500 lappende kilometer på det 500 kilometer spæt. Ja. Jeg var blevet ikke nogen overraskelse i sidste episode. Gjorde du det? Du cruisede bare. Du ramte også det ene basket. Det var det, jeg sagde igennem hele udsendelsen. Det er det dybt seriøse analyser. Ja. Og dybt seriøse spil, der bare skal følges. Tre gange kryds, 12 kampe, 25%. Hvordan giver det så? Ja, det var det, jeg ikke forstod. Jeg mener også, jeg havde den spil bare ned til 4, faktisk. Det kan godt være, at hukommelsen svigter lidt. Ja, det kan godt være, at grafikken de har lavet nogle fejl, men sådan det jo. Ja. Og så meget troværdigt, at du lige sådan spiller din booster på det vedmål, der sådan ikke rigtig er tæt på, i forhold til at sige, det skal heller ikke være for sygt. Nej, det er altså, det skal jo heller ikke ende ud over Qatar. Nej, det er rent. Der er meget vand deromkring. Jeg kan jo se, at du har timet det sådan, at du kan komme frem her i næste sidste episode. Det bliver spændende. Ja. Hvis du er ny her på showet, så kan jeg jo sige, at det er 500 km per tip. Der er 3 tip per ekspert. Vi skal fra Danmark til Qatar. Vi kommer til at fortælle, hvor eksperterne opholder sig lige om et kort øjeblik. Der findes noget, der hedder Kilometer Booster. Rasmus brugte sin sidste gang. Benjamin aktiverer den, der hedder Spørg Seerne i dag. Så du har altså medbestemmelse på, hvordan det skal gå, Leander, om et kort øjeblik. Men lad os bare få trykket darlepedalen i bunden og komme ud over stepperne. Ja, og Benjamin, det er et billede, vi kender fra sidste gang, der var det Rasmus, der var hernede. Nu er det dig. Det er flotte omgivelser, men desværre jo på en ærgerlig baggrund, for det var minus 1500 km sidst. Hvis vi lige får kortet på en gang, så kan man se, at turen går fra Sjællands Odde til et sted mellem Færøerne og Island. Det siger du. Jeg vil kalde det lidt ud fra Norges kyst. Det er sjovt, du siger, at det er det samme billede som sidste gang. Ja, fordi så skal vi vel have håndbold. Fordi så skal vi vel have islandske tips, tænker jeg. Jeg ønsker et stort held og lykke med at finde andre tips end den enlige håndboldkamp, vi optager i dag torsdag, som vi altid gør. Den enlige håndboldkamp i aften mellem Skallagrimur og Selfoss, ikke fra den islandske bedste række, som du havde luksusen af, men fra anden division. Og så kan man sige, kan du så ikke bare have 3 bets med fra den kamp? Kampvinder? Eller 1500 km på én gang. Det må man ikke. Det er så kommer verden efter mig. Kampvinder, handicap, over under. Jeg kunne også komme ind på noget lige eller ulige antal point i kampen. Så det vi hører, det er, at der var spil på Island med 3 markeder. Og så på en eller anden måde, så er han røget til Norge. Men det er fint. Jeg vil sige, Pippen har fået en anden lyd, siden vi... Der var lidt diskussioner på gangene i går. Fordi hvad gør vi? En kamp. Nul kamp på det tidspunkt, for at være ærlig. En kamp. Jeg ved ikke engang, om den opfylder den redaktionelle deadline. Vi skal jo sende ind onsdag kl. 14-ish. Ja. Kl. 12 var der ikke meget at komme efter. Der er sket det, at vi har medtaget satellittips. Benjamin har medtaget satellittips fra den norske eliteserie, hvor der er sidste runde. Tilfældigvis. Der er måske nogle motiverede herrer. Benjamin, lad os bare kaste os ud i det. Jeg tror endda, jeg har kørt omvendt suspense, og det kan jeg jo så kun takke mig selv for, fordi vi starter med det her allerhøjeste odds i vejen til VM. Odds 26 på Erik Kitolano fra Tromsø. Han skal score mindst 2 mål i kamp. Det er bet365 af prisen. Spilbart et godt stykke ned, Benjamin. Jamen, spilbart til odds 15 op. Jeg er ude i, om den skal længere ned, fordi en ting er, når Rasmus han lukker øjnene, trækker sit tarotkort, og derudover sender en ordentlig bøn til de islandske håndboldguder. Det her, det er bimsbet. Bimsbet? Det er simpelthen et bimsbet, fordi prisen er altså fuldstændig way off her.
Lad os starte med kampen. Tromsø er 1,7 favoritter hjemme i det kolde nord i sidste runde af Eliteserien. De spiller for at få den bedste placering i 10 år. Kan blive helt op til nummer 5. Det er ikke set bedre, siden de blev nummer 4 i 2012. Formen er flot. Et nederlag de sidste 8, det var til mestrene fra Molde. I 6 af de 8 kampe har de scoret mindst 2. Man skal op mod et Ålesund hold, der enten bliver 8, 9 eller 10. Seneste udekamp 0-4 mod mægtige Kristiansund, som Rasmus havde et spil med på, enten i spillekspotten eller rent faktisk i vejen til VM. Hvor de ligesom lå næst sidst. Dem tager man altså 0-4 til i sidste udekamp. Bet365, som spillet har anbefalet hos, mener, at der er ikke 1, ikke 2, ikke 5, ikke 10, men 11 Tromsø-spillere, der oddsmæssigt skal have bedre chancer for at score, end Erik Kitolano. Og så siger jeg, hold lige min øl, fordi Kitolano har scoret 13 gange i sæsonen. Det er dobbelt så mange, mere end dobbelt så mange, nummer 2 på listen, August Mikkelsen, som altså giver odds 2,37 for at score. Han har mål i sine seneste 5 eliteseriekampe, Kitolano. Tidligere på sæsonen, der var han sådan lidt inde, lidt ude af holdet. Nu har han spillet mindst 75 minutter, 11 kampe i træk. Mindst 2 afslutninger i 10 af de sidste 11. Han har 6. flest afslutninger af alle spillere i hele eliteserien. Siger jeg, det er amme kirken, han scorer? Bestemt ikke. Siger jeg, at han har måske en 40% chance for at lave en enkelt pind på hjemmebanen som 71-favorit? Det kunne jeg godt finde frem til. Giver I mig odds 26 på, at han laver 2? Og det dårlige er jo, at det er et klimavenligt dumt bet. Fordi vinder jeg på det spil her, endda uden en kilometerbooster, ja, så skal jeg stadig cirkle rundt over Katar og forbrænde en helvedes masse brændstof af, før jeg lander. Så I må love mig ikke at booste den her, for så kan jeg altså komme, ja, måske nærmest til Australien og retur. Ja, og det duer ikke. Det er sgu for langt. Men hvorfor fanden sætter du 500 kilometer? Hvad skulle ideen være ved, altså? Vi har en episode tilbage, har vi ikke? Jo. Men hvis jeg er heldig, så kan jeg jo tage så meget, at jeg kommer til USA og kan spille på NFL eller sådan noget. Vi har jo ikke varieret indsatsen til de sidste par episoder. Nej. Den er ligesom bare lagt sig. Gør bare en chance lavere end næste runde, jo. Ja. Han vil gerne have lidt marken. Gerne have lidt marken, præcis. Man skal aldrig se aldrig. Han kan komme 6.000 kilometer længere væk. Make room for error. Hvor meget ting er, at det her det er helt skørt. Som altid. Spil ansvarligt, og det her, værdien er stor, det er ikke sikkert, at han scorer, det er slet ikke sikkert, at han laver 2, men ud fra sådan odds kontra sandsynlighed, er det her det bedste bet, jeg har haft med i vejen til VM. Stærkt. God analyse og teaser for det tip, Benjamin. Man skal være opmærksom på, at der er flere, der hedder Kitolano. Ja, der går jo faktisk en gammel Peter Utaka-sang i Odense, som hedder, han har en bror, der hedder John. Det er Peter Utaka. Ja, Kitolano har også en bror, der hedder John. Nej. Men spiller så vidt vides ikke kampen, og han spiller jo ikke for Ålesund i kampen her. Okay. Så det er brødre, navnebrors derby. Ja. Men there can be only one Kitolano. Erik fra Tromsø. Yes. Hold tungen lige i munden, hvis I skal ind og finde Kitolano til at score 2 gange i kampen. Tip nummer 2. Det er også på en målscore. Vi skal bruge 2 scoringer fra Kasper Tingstedt. Rosenborg Sarpsborg søndag kl. 17. Odds 4,33 ved Bet365. Spil bare til 3,75. Ja, han har været god i Norge, Kasper Tingstedt. Slap helt, Allan. Shit, han kan blive dyr. Og så lidt videre. 22 år. Seniormålsnit på 0,7 scoringer per kamp. Det er altså alt lige fra, og den Nürnbergs reserver, han spillede for nede i regionalligaen i Tyskland, til første division, til pokalbold, til Superliga, nu i Eliteserien. 15 mål på 1170 minutter. 1,2 mål per kamp, altså han brænder den liga fuldstændig af. Væk med Niklas Bentner til sammenligning. Altså han er nowhere near de tal. Bentner havde 0,7 mål per kamp. 2,2 afslutninger, hvor Tingstedt har 3,5. Tingstedt laver 0,6 expected goals per kamp. Bentner havde 0,4. Han skal lave 10 for at nå Amal Pellegrino. Det overvejede jeg lidt. Jeg kunne ikke finde sted, man kunne spille, han lavede 10. Men andenpladsen i den norske eliteserie er stadig op for grabs. Der jagter han Vetlesen fra Bodø. Han skal lave 2 for at gå forbi ham. Rosenborg slutter sæsonen af hjemme mod Sarpsborg.
Og Rosenborg spiller stadigvæk for at få sølvmedaljer. Det kræver en sejr, og så kræver det, at Bodø Glimt smider point i deres udkamp mod Strømskudset. Sarpsborg, de er sikre på at ende som nummer 8-10. Der er ikke andet at spille for end det. Og mod de fire tophold i Eliteserien, Molde, Bodø, Lillestrøm, Rosenborg, har de fået 1 point i 7 kampe. De tabte både 1-4 til Bodø og 1-4 til Molde på udebane. Lad os bare få en 4-1'er til Rosenborg med hat-trick af Kasper Tengstedt. Det vil lune godt, så er der i hvert fald de to mål, vi skal bruge. 4,33 bet365 spiller til 3,75, så er det tredje og sidste tip, Benjamin, det kaster vi ud i med det samme også. Strømskudset Bodø Glimt, fuldende tredje i det norske. Amal Pellegrino, to mål for ham, minimum, og 3,5 hos bet365 spiller til 3. Det er jo ham, Tengstedt, han jagter. Igen, som jeg sagde, han får ham nok ikke. Og det betyder så, at Amal Pellegrino endnu en gang, eller han undgår at blive snydt på ny af en dansker, i 2020, og det er Kasper Juncker, der er inde foran ham, efter en forrygende afslutning på sæsonen for selvsamme Bodø Glimt hold, som Pellegrino han repræsenterer nu. 24 scoringer i sæsonen, han er topscorer, ender også med at blive det, men laver han to mere, så overgår han altså sin egen personlige rekord, som var 25 mål fra den her 2020-sæson. Hans kontrakt løber ud med Bodø om en måned. Bodø skal jo spille europæisk efter vinterpausen i Europa League, undskyld, i Conference League. Og Bodø har meldt ud den her uge, vi har givet ham et nyt tilbud. Han har ikke takket ja, så foreløbigt er det altså sidste kamp for Pellegrino. Lur mig, om han enten er motiveret for at bevise, at han skal have endnu mere løn, eller om han gerne vil slutte godt af. De skal op mod et latterligt dårligt Strømskudsehold, som skal være rigtig glade for, at sæsonen slutter nu, for ellers kunne de faktisk godt være risikeret at rykke ned. De har 5 point i de sidste 10 kampe, og de 5 point er kommet mod rækkens nummer. Næstsidst, tredjesidst, fjerdesidst. Lang vej op til det mest scorende hold, som er Bodø. De spiller altså for ligasølvet, Bodø. Hvis de smider point, så napper Rosenborg det fra dem. Det dur ikke. De har scoret 26 gange i de sidste 6 kampe. Altså snit på 4 en tredjedel mål per kamp. De har ikke Europa at tænke på mere for nu. Det spiller de først efter nytår. Så jeg tror sagtens, de kan lave 3-4 stykker mod Strømskudset. Sikre sølvmedaljerne. Og lur mig, om Pellegrino ikke er hyped efter at slå personlig rekord for antal mål på en enkelt sæson. Så vi runder målscorebonanza af med 2 styk fra Amal Pellegrino til at forhåbentlig komme lidt væk fra de der kolde billeder og ned mod noget, der bare minder om Europa. Det krydser vi fingre for, Benjamin. 3,5 er der på minimum 2 scoringer for Pellegrino hos bet365, spilbar til odds 3. Og så skal vi jo have brugt en kilometer booster. Benjamin, jeg ved ikke, om du vil lade det være helt op til serien, eller det er jo op til dem, men om du vil prøve at påvirke afstemningen, der skal ligge inde på Twitter efter episoden. Altså, som jeg sagde, de må selv om, hvem det skal være. Personligt synes jeg, Kasper Tengstedt er det bedste spil. Eller, det er jo selvfølgelig Kitolano, men det giver ikke nogen mening at booste odds. Var det 26, 29? 26. Ja, 1000 kilometer på det, som jeg sagde. Så kan vi vildelig rejse jorden rundt den 2-3 gange og sådan i Katar. Det skal vi ikke bruge brændstof på. Så altså, foretrukket, Tengstedt 1, Pellegrino 2, men I styrer det selv. Hvad synes du, de skal have booster for? Ham der Kito. Klimasvin. Det er klart. Kæmpe klimasvin. Hold øje med Twitter-profilen, det der inden, at man kan stemme på Benjamins 3 spilforslag, vi lægger op kort efter episoden er publiceret. Vi krydser fingre for Benjamin, og så skal vi høre, hvad Rasmus har medbragt. Altså, kan Danmark vinde VM? Mange har faktisk spurgt. Mange har spurgt, kan Danmark vinde VM? Han bliver nødt til at pille den her nier ud af det opbyggende spil, og så mere gør ham til en person, der trækker opmærksomhed til sig. Ja, det du lige så der var en kort teaser for vores 32 VM-videoer. Nu ser jeg vores, det er jo i virkeligheden Rasmus og Benjamin. I har i hvert fald lagt masser af arbejde i det, så du er klædt godt på, hvis du har tænkt dig at se VM i fodbold. Inde på YouTube-kanalen på Spileksperten, der kan man finde en holdanalyse af samtlige de deltagende nationer. Cirka 5 minutter per hold, og det er styrker, det er svagheder, det er profiler, det er resultatet i gruppespillet, og dermed også en fremskrivning af, hvilke hold, der kommer til at gå videre. Her i vejen til VM, Rasmus, der er vi kommet videre. Man kan se, at omgivelserne er skiftet. Ikke længere i Island, nu er det simpelthen direkte fra Serbien, at vi har fået der installeret. Er det længste, vi har været nede? Har vi været længere nede? Nej, jeg var i Tjekkiet. Jeg har været længere op. Ja, fordi hvis vi lige kan få kortet på, så kan man se, at du som en anden Houdini tryller dig ikke færre end 3.825 km ned gennem Europa.
og dermed har serbiske tips på menuen i dag. Kan vi lige få udtale service på, hvor vi er? Kragujeva, tak. Ja, Rasmus, kan du følge op på succesen? Jeg vil ikke garantere noget. Det er hårdt lige at skulle kalde et håndboldkryds igen, og jeg heller ikke kigger mod håndbold her. Nej. Jeg er gået hen i fodbold, fordi det er lidt mere bekvemt. Men den serbiske liga er altså ikke lige et sted, jeg sådan kommer sådan super meget, vil jeg sige. Men vi giver det et skud. Det er jo stadig nogle højere odds, så vi skal ramme. Ja. Vi har en skarp deadline, der hedder VM lige om lidt. Ja. Så vi skal ud på lidt af hvert. Lad os bare komme ud over stepperne. Det er, og nu skal jeg så undskylde, hvis ikke det er rigtig udtale, men det er Javor Napredak, serbisk superliga, der åbner din vejen til VM-konto i dag. Fredagskamp kl. 18, kryds til odds 3.25 ved Nordic Bet, spilbar til 3.10. Ja, det er flot at udtale, hvad jeg kommer til igennem analysen, men de spiller midtugrunde i Serbien, hvilket også betød, at de var meget sparsom med, hvilke markeder, der var åbne. Så når jeg sad og kiggede omkring, så var der for eksempel ikke noget så lækkert som målscorespil, man kunne begive sig ud i. Så jeg skulle finde det mest oplagte kryds. Og det synes jeg, vi har gjort i en kamp her, der lugter af, at den kunne blive rigtig, rigtig målfattig. Vi har Javor, der står med 18 mål i 18 kampe kun, og Napredak, der står med 15 i 18. Javor har godt nok lukket 38 ind, mens Napredak har lukket 19 ind. Skal man tro på expected goals against i Serbien fra Wisecout, så burde de altså have klaret sig 10 mål bedre, Javor. Så der kunne måske være noget om, at de ikke er så dårlige, som målscoren antyder. Men selvom de har store defensive problemer, det her Javor-hold, så ligner det altså et jævnt målfærdigt opgør. Og det gør det, fordi at vi har Napredak, der blot har scoret 6 mål i 9 udebanekampe i år. De med afstand det hold, der skaber færrest chancer på udebanen i ligaen. Og det hedder altså 0,85 xG i snit i de 9 kampe, de har spillet. Javor, de er præcis lige så ringe, når vi kigger på antallet af mål scoret på hjemmebane. De har også kun scoret 6 mål i 9 kampe og har store problemer der. De to hold spillede godt nok 4-2 tidligere på sæsonen, men siden da er der kommet en ny træner til Javor, så man må gå ud fra, at han i hvert fald kan gøre et eller andet for at bedre tingene. Og de har brug for point, det her Javor-hold, som ligger nede i bunden af tabellen og ikke har vundet i rigtig mange kampe og bare generelt savner point, så jeg kunne godt se dem acceptere et kryds på hjemmebane her, men det er ikke noget decideret incitamentspil, kan man kalde det, eller motivationsspil for at spille uafgjort. Det er en kamp, hvor jeg ser to hold, der normalt ingen chancer kan skabe, og et opgør, som godt kunne gå ind og blive rigtig kedeligt, og så er krydset altså attraktivt. Kryds til 3.25, det er fredagskamp mellem Javor og Napredak. 18.00 er der kampstart på den spilbord til 3.10, og så skal vi have et spil på flere mål i kamp 2, lørdagskamp. TSC Bakke Rasnikinis, og det er lørdag kl. 17, over 3,5 mål i kampen til odds 2,80 ved Betfair, spiller bare til 2,60. Ja, Bakke Topola fra et meget målfattigt opgør til et forhåbentlig meget målrigt opgør. For her er det lige modsat i forhold til underliggende stats og målscore osv. Du har Bakke Topola, som holder til på en tredjeplads i ligaen. De har lavet 32 mål i 18 kampe. Og kigger man på expected goals for ligaen, så er det ret overraskende, at de altså matcher Partizan, som er et af de her typiske tophold i Serbien sammen med Røde Stjerne. De gør det dog ikke lige så godt defensivt, hvor at de har mange afslutninger imod sig. Jeg tror, det er bund 5, de ligger der, og de har overpræsteret deres expected goals against ret markant. Men Ratniki Nis er en af de største årsager til, at vi kigger mod en målfest her, for dem er der altså spræl i den her sæson. De har det tredje højeste målsnit i ligaen. De er gået over linjen 9 ud af 18 gange, altså den 3,5 linje, som burde være 50% med 9 ud af 18, og de har den tredje værste defensiv i ligaen og tillader et hav af chancer. De fik for nyligt, eller for en måneds tid siden, ny træner i Nenad Lalatovic. Det er ikke gået stille for sig under ham heller. Det er 21 mål i de første 7 kampe. Han har været i klubben før, hvor han også har mødt modstanderens træner her, og de har spillet 3-3 og 2-1. Så generelt så lugter det af en kamp, der ikke kommer til at gå særlig langsomt, men der kommer fuld fart over feltet og forhåbentlig en masse mål derinde i rosen. 4 scoringer skal vi bruge i lørdagskampen mellem til at se Bakke og Ratnikinic. Det er 2,80 med Betfair og spilbar til 2,60, og så skal vi 20. trænerjob til ham, ja, Lalatovic de sidste 10 år. Det er sådan, du skal sådan scrolle som et andet Tinder-match for at finde sådan alle hans job. 4 gange han er i Ratniki, ja. Nis. Han har været rundt omkring, må man sige.
Vi skal højere op. Vi skal højere op. Også kontoren Rasmus. Det bliver søndag, og her har vi Partizan mod Novi Pazar, ligeledes serbisk Superliga, søndag kl. 15.30. Kryds til odds 7 hos NordicBet, spilbar til odds 6. Ja, det højeste odds, men også det, det odds, jeg bedst kan lide, må jeg sige. Dem, der har lyttet til Spillexperten lige inden de har tændt for det her, de vil høre, at jeg har haft en hypotese omkring ligaer, som for eksempel den serbiske, den portugisiske eller andre, hvor modstanden er ikke så stor for topholdene. Men den hypotese gør sig ikke gældende her, fordi Partizan har et ekstremt pakket program, samtidig med odds, altså er voldsomt lavt på dem. De kommer ind til den her kamp efter at have spillet deres sidste Conference League den 3. november. Derefter så spillede de ligakamp den 6. og de spiller igen i aften. Og så spiller de altså her den 13. mod Novi Pazar. Så det er fire kampe på 10 dage, og rimelig presset for det her serbiske tophold. Og det er heller ikke, fordi de bare har most al modstand, de har mødt i år i den serbiske liga. De har allerede spillet fire uafgjort og tabt en enkelt. De spiller for eksempel 3-3 mod førnævnte Javort, som vi ved er ringe. Og de ligger, eller det er Javort, der ligger tredje sidst i ligaen. Det ene hold, de taber i år, det er tilfældigvis til Novi Pazar i den omvendte kamp. Så Novi Pazar, de er altså heller ikke nogen, man bare tryner midt over. Vi så det også for nylig mod Røde Stjerne, hvor det er Novi Pazar på hjemmebane. De holder 1-1 frem til det 88. minut, hvor Røde Stjerne dog lige får puttet en enkelt pind ind. Så med et partisanhold med rigtig mange kampe i bagagen, et meget, meget lavt odds på dem, højt på krydset, og Novi Pazar, der har vist flere gange i år, at de kan altså godt være med, selvom de har tabt til Røde Stjerne, så har de også slået Partizan. Og 7 gange på krydset, det synes jeg er, det er flot betalt, hvis det er et bare en anelse træt partisanhold, som træder ind til den her kamp. Det er søndag, vi finder ud af, om det lykkes for Rasmus at sætte et kryds, der faktisk kan bringe ham over målstregen i Katar, i hvert fald hvis han får en af de andre med os. Og 7 på krydset i Partizan, Novi Pazar, spilbar til odds 6. Vi tager en kort break, så er vi tilbage på den anden side. Mit navn er Hans Jakob Arndt. Jeg har en kandidatgrad i finansiering og regnskab. Til dagligt der underviser jeg i dataanalyse og statistik. Jeg har bygget maskinen. Maskinen hjælper dig til at foretage de rigtige spillervalg under VM Manager 2022. Maskinen kan du høre meget om i vores nye podcast Guldnålen, hvor vi håber, at du vil lytte med. Og hvad er så det, jeg lige har set, tænker du måske? Jeg troede, jeg sad så warm-up til VM, og det gør du også. Det her det er endnu et element i vores nedtælling til VM. Det kommer også til at køre under VM. Guldnålen podcast, et nyt samarbejde, vi har indgået med Hans Jakob Arndt og Lasse Risager, henholdsvis datanørd og Aliens træner med Flair for Manager. Han har en tidligere andenplads i Superliga-manageren. Nu vil de gerne være nummer 1. Følg deres rejse mod at blive nummer 1 i VM Manager 2022. De lever altså podcast før og under slutrunden, så du kan få inspiration til din transferstrategi og din spillervalg, mens du står på. Benjamin, du er også datamand. Har du nogensinde faldt an og dissekere holdet DK-maskinen, og så bygge en maskine, der simpelthen kan træffe de rigtige beslutninger? Jeg har slet ikke kompetencen til at sådan få data ind i en maskine og få noget ud. Og det kommer til at ske den dag, der kommer 36 timer i døgnet. Ja. Så vil jeg rigtig gerne. Måske endda 48. Jeg vil også gerne spille noget mere paddle og faktisk sove lidt mere, end jeg gør lige nu. Så masser af gode intentioner, men jeg har for længst erkendt, at den ene Oslobådsrejse, jeg har vundet i holdet DK, det må også være. Ej, jeg har faktisk også vundet en fodbold. Ja. Rundevinder i Superligaen en enkelt gang. Det står stolt på mit TV. Jamen, det kan jeg jo gribe anledning til at fortælle dig. Der er lagt rigtig mange timers arbejde, forarbejde i den her podcast. Vi håber rigtig meget, at vi ser med. Vi har også sat 10.000 kroner på højkant i en miniliga inde på holdet DK. Den hedder guldnålen-spillexporten. Du skal bare guldnålen, så kan du finde den. Du skal være 18 plus for at deltage om præmien. Du skal have et guld plus hold. Og så skal jeg nævne, at holdet.dk-managerspillet udbydes af Swoosh. Rasmus, kan man finde dig inde i min liga? Det kan man i hvert fald. Du kan nok finde mig allerøverst. Du går efter præmierne? Jamen, det er fordi mit holdnavn det er Sudi 2021, så jeg starter øverst. Ja, det er smart. Ja. Det er ligesom Arsenal i første runde, ja. Hvis de rigtig holder med i ligaen. Vi runder af her fra vejen til VM-studiet. Får vi eksperterne frem til Katar i tide? Det finder vi ud af måske med den her episode. Uanset om Rasmus krydser målstregen eller ej. Benjamin kan også gøre det med sit fuldstændig
vi laver 26 spil, så har vi altså en episode på onsdag, der sender vi finaleepisoden på vejen til VM. Husk at subscribe på kanalen, hvis du kan lide konceptet. Vi ses.